Halløj, og velkommen til. Det har været et par dage uden videoer, fordi jeg har haft lidt travlt, og så da jeg så havde tid, så var der ikke nogen, der var klar på at spille, og så vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg skulle lave. Så ja, men nu er jeg tilbage, og i dag der spiller vi Solid Gold Duos, og en lille smule squads til at starte med. Fordi det er sådan, ja, det, jeg ved ikke om det er hver dag, der er et nyt game mode, men jeg synes, det skifter ret ofte. Og i dag, eller lige nu i hvert fald, der er det der Solid Gold. Så det spillede jeg med Saki, og før det der spillede jeg lidt med Saki og Bimse i enkelte squad games. Det gik ikke så forfærdeligt godt, men ja, ja, det kommer der med alligevel. Og ved I hvordan man fejrer, at jeg har lagt en video ud? Det gør man ved at bruge supporter creator koden Kønne inde i itemshoppen. Så er I bare nogle dejlige mennesker. By the way, jeg ved ikke hvorfor jeg prøvede at lyde som københavner der, men det gjorde jeg. Ja, no hate. I gamet tidligere var Saki, oplevede han et usynligt fly, som kom flyvende. Nå. Altså, der er så mange ting med dem. Ja. Hanna! Hej. Kom der ind. Tak. Lige da færdig, så kommer jeg. Sådan. Angreb! Lige hernede. Der stod bare fire mand i en klump. Men de dykkede. Ah. Men er det to forskellige holder? Ja, jeg kan ikke, hvorfor kan jeg ikke redeploy? Kom igen, Gunne. What the fuck? Okay, vi lander bare alle sammen med det træ her, jeg kan lide det. Kan min pump skød ikke? Åh, min pump gad ikke skød. Ja, altså jeg er lidt stuck heroppe. Jeg er lige vores bare, jeg overgår ikke til at af mig. What the fuck? Han er ude foran. Jeg tror jeg. En af. Bare. Bagfra. Nice. Det skal nok blive rigtig godt det. Jeg er klar til at ud og gribe en zipline. Okay. Misser du dit eget hof? Ej. Nej, jeg greb den faktisk, men så er de jo ikke lidt tid af den. Nå. Dårlig. Lad mig lige tage et fly herovre. Ja, det var lige. God mand. Ja, du slår. En nok. Og den anden, han flyver bare videre, eller hvad? Okay. Ej, hvor havde jeg været slået sammen på mit hold. Ja. En pause. Ja. Den anden er givet 60 gør. Hop af. En nok. Så den kommer fra flightene. Hej. Hvor? Der var min væg lige pludselig. Det var den faktisk. Fløj nok. Okay. Ja. Ah, men det skjold. Nice. Wow, han hedder næsten det samme som teammate. Nå, det er El Gringo og El Gringo Junior. Ja, det er det, hvor. Okay. Der er nogen, der lander lige over os. Jeg har ikke nogen. Ja, jeg ved. Ja. Der kommer fire Zoe eller sådan noget. Det er jo spændende, om jeg bliver slagtet. Gør jeg måske. Jeg går ikke ud for, at der hænger et banner ude i ingenting. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Fuck. Ja, så er det... Nej, jeg tager en PX fight, Tommy. Hey, der hænger et banner. Tydeligt. Hænger der et banner? Ja. Kæmpe nice call. Ja, vi skal lande der igen. Kønne, vi har brug for et lifter. For vores fly er sket noget... Ja, det er uheldigt. Okay. Nej, den er usynlig, han kan ikke se. Det går ikke bare dig. Han er bare skudt ind i os, så kan vi se det snart, ja. Vi er derinde. Du skal ikke gå ned i grotten. Nej, jeg er på vej udenom. Krat, en med... Ikke et hyggeligt sted at være. Der er han. Hej. Hvem ser? Jeg har det her til dig, før vi kører. Okay, det er også usynligt på min skærm. Wait, what the hell? Ja, ikke? Det gør en big putt. Nu kan jeg se det. Kan du bare tage det, mens du tager det
Nej, det kan du ikke. Okay. Vågen en Bimsa. Jeg kan ikke tage det, mens han skal flyve. Bimsa! Så lad ham rådne op i helvede. Jeg må ikke kigge en fra et fly. You have been voted off. Goodbye. Angreb! Ja, han drejede. Han er vildt fuldstændig laser. Okay. Jeg hopper af. Flere lige bag ham. Jeg har bare tænkt. Han er lag. Så to meter kommer op. Den er givet 48. Nice. Oh god, fyk. Ej, han skal også godt have mig, det kunne jeg gerne bruge. Det hedder han, tak. Lige over. Han har en ice grenade. Og jeg er ikke bange for at bruge den. Han er iced. Han er knocked. Ja. Og han er død. Og lige ice ham. Godt. Han er knocked. Der er en oppe på det røde. To hen ved det røde, og så en nede i midten. Ham nede i midten er iced. Nå, det var han nok. Det. Nice. Bare lige for at være sikker, så tænker jeg. Ja, det er fint. Åh, en inden boxen, nice. Det er hans væg. Fuck. Inden boxen, nice. Ramme hårdt. Der er mere. Der kommer ned i samme boks. Samme boks. Der er fast lige sådan noget. Han er skørt. Det er nok en finish. Nej, en der driver hen på skylden. Han er ikke i kønnes boks. Det var en dænket. Ja, jeg prøver endnu. En nok. Jeg lige så, jeg kommer op. Ja. Stop med bare at holde din mouse one i bunden, altså. Okay, tag din A'er frem, og så holder vi bare i bunden varme. Ja. Han har givet 150. Ryger det, er det ikke? Nice. Ja, men så vi skal sådan... Ja, sådan her kunne. Ja. Er det rigtig uheldigt? Jeg vil skulle forkerte vej. Ned ad bakken. Fuck. Hvor lige akuti. Ja, jeg kommer til at skyde mig selv forkerte retning. Ja, jeg har den her. Der er et hold mere. En lige over mig. En nok her. Jeg har været så tæt på at trappe ham her to gange. Nu må det stoppe. Lige over mig. Kommer. Nice. Jeg er vandret nede fra sydøst og skyder. Jeg skynder mig nogen. Jeg røg ned. En arm har 5 skjold. Og reindeer. Udboldskinnet har ramt halv. En nok. Arh, han læser. Han har ramt 35 skjold. Han er hvid. Han er død. Kæmpe noise. Ha, han kigger op. Bruger taget som beskyld. Han er død. Han havde... Absolutely slayed. Nej, han har 30 HP, så... ja. Han er nok ham af på gen. Han er nok ham af på gen. Lige i hovedet. Nå, det er Victor af på gen. Okay. Oh my god, den laser. Ja. Han er oppe sydvest, sådan inde imellem de der vinduer der. Han ramte 37 ud. Helt oppe på taget nu, han død. Jeg kan bare se en. Okay, bagfra. Holy shit. Og to. Det er en helt anden hånd. Ja, jeg er fuldstændig skaldet her. Ja, jeg er fuldstændig. Fuck, han blæser mig i bakken. Ej, jeg er oppe. Han er great, så er ikke en mand. Ja, der kommer også en rocket paper. Okay. Shit, der er næser med kælderen. Han har knocked ham op. Knocked ham ned. Nice. Ja, nu kommer alle de andre bare med deres rocket launcher. Det er rigtigt. Ja. En af dem har noget snakket.
Den er død. Nice. Han har 60 skjold. Bang. Lige ned under os. Ja. Han går i... Han er på kanten af bjerget her. Har du gjort det? Han har... Hvad hedder det? Åh, dig? Ja. En, der sidder oppe på det bjerget. Han er nok. Eller oppe i et træ, måske. Der er en nok til at på bjerget syd. Vest for dig. Jeg tjekker lige, om der sidder nede i et træ der. Og hans ven vælt og slår rest lige sådan af. Okay, fedt. Du... Hold da kæft. En ram. 80 skjold. Det er en nok. Nice. Han er færdig. Gå over ham. Absolut, det laser. Han er ikke dødt, han dør. Kom igen. Du farmer bare en kills med de der nades. Ja, det er også bare... Der er ikke noget counter til dem, vel? Nej, ikke rigtig. Han... Han er 110. Han bliver sniper på mig. Nå, der er en nørre. Oh, fuck. Okay. Jeg sidder lige der. En oven over mig. Åh, oh, der kommer også rocket top efter os. What, ja. Den rammer den der. Jeg er ikke sikker på, de er på samme hold. Nej. Der er lige sådan noget. Jeg er blevet sniped. Jeg er blevet sniped. Jeg er blevet sniped. Du skal bygge nogle bokser. Ja, jeg har to her. Der er en lille fight, hvis det er det. Åh, shit, der står en her også. Hej. Åh, god, du satte det helt der. Ja. Det er en, hvor jeg fejler. Yeet. Jeg er lige ved siden af dig. Ja, jeg er nok en her. Åh, han rammer hårdt. Der er to. Hen mod broen, ikke? Ja, det er bedre, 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 du sidder. Ja, jeg prøver. Nej, det kunne du ikke. Nope, der er rigtig mange. Der er to. Der er flere end det. I hvert fald tre. Prøv at gå ned, så. Hvis du vil rest. Hva? Byg. Se. Han blev nok ham lige ude foran. En af stedet nede på mig. Lige foran. Lige den var du. Fed. Jeg har ham kant med rockets. That's a very, very nice kant. Mhm. Har du rockets? Ja, 12. Ja. Okay, jeg har 6 selv, men det var det. Det er din box, den der. Det er en gave for dig. Mange tak. Jeg er en her med mig. Hallo, ind på ryggen. Du her mig. En tilbage. Nice. Løber lige frem nu. Look around. Han har set. Dagen, hvor jeg ikke rammer skuddet. Han har ramt 120. Jeg ramte ikke skuddet. Så er det. Bang. Bam.